Christian, velkommen til. Tusind tak. Podcasten her, Fluen på væggen. Grunden til, at jeg har inviteret dig ind og spurgt, om du gerne vil være med, det er fordi, at jeg synes, du har nogle ret interessante pointer og betragtninger omkring det her med at vækste e-commerces. Du kan lige få lov at sætte lidt flere ord på dig selv her lige om lidt, men du arbejder i et bureau, som du selv har stiftet, der hedder Fabo, hvor I primært arbejder med e-commerce brands og hjælper dem med at skalere online, og tager ansvar for en masse forskellige kanaler og ligesom hjælper virksomheden som en helhed, i stedet for at kigge på det eksempelvis kun på Facebook eller Google og så videre. Det er dig og Frederik, din partner, som har startet Fabo, og så har I også en tredje partner. Yes, lige præcis. Og hvis man sidder og lytter til det her, og godt ved, hvad Fabo er, måske har set lidt til dem, så kan det være med stor sandsynlighed, at det er Frederik, de har stødt på. Hvorimod du også... Du er sådan lidt mere den skjulte, fordi du sidder med hænderne i maskinen. Og det er derfor, jeg synes, det er rigtig interessant at kunne tage dig med, for at vi virkelig kan få åbnet sådan din hjerne op og få delt ud af din viden, fordi det ved jeg, at du rigtig gerne vil. Så kan du ikke prøve, og så bare lige sådan gøre os alle sammen klogere på, hvem er du, hvor kommer du fra, og hvor kommer din interesse i digital marketing et eller andet sted fra? Jo, jamen som sagt, jeg hedder Christian Kjærsgaard. Var med til at stifte Fabo for lidt over 3 år siden, var det. Deromkring, hvor både mig og Frederik, vi har været, hvad har vi været? Vi har været 22 år, begge to, så vi var forholdsvis unge. Sad på et studie, som vi synes var sådan lidt med, fordi det var under coronatider og så videre. Og så faldt vi lidt egentlig tilfældigt lidt over digital markedsføring og sådan online forretninger, og synes egentlig, det lød super spændende helt generelt, fordi du sad derhjemme, du kunne nærmest ikke socialisere dig med nogen, eller lave noget som helst i coronatiderne. Så det vi tænkte, vi vil have et job, og vi skal se, om vi kan gøre det online, tjene penge online derhjemmefra, fordi du ikke kunne komme ud helt generelt. Og så startede vi Fabo, og vi har selvfølgelig været rigtig mange ting igennem. Og undervejs begynder TikTok sådan at komme meget op i medierne, og helt generelt begynder TikTok sådan mere at blive tiltalt, og vi kan se, at der er virksomheder og profiler, der helt generelt blower op på TikTok. Så vi tænker, vores bureau skal positionere sig som, at vi er markedsleder inden for TikTok, og vi skal virkelig få noget dybdegående viden omkring TikTok helt generelt. Det begynder vi til at arbejde med i en længere periode, og i løbet af den her periode, så begynder vi at lukke kunder som Astralis og The Sneaker Store og mange andre store spillere på TikTok. Og med tid, så blev det mere og mere over e-commerce, fordi at så mange af de kunder, som henvendte sig, det var egentlig e-commerce virksomheder. Og så begyndte vi at få en rigtig dybdegående viden inden for, hvordan e-commerce marketing det fungerer. Og derfor er vi i dag et e-commerce marketing bureau. Ja, en af de få, som et eller andet sted udelukkende har snævret sig ned på at sige, vi arbejder kun med e-commerce. Lige præcis. Hvor der er rigtig mange, der arbejder med e-commerce, men også lige lader sig lokke lidt af, at nu kommer der lige en stor B2B-case, eller der kommer lige en anden case, hvor en lead-forretning, hvor man godt lige kunne bruge den omsætning, hvis man snakker sådan bureaumæssigt. Ja, lige præcis. Hvad er det, du tror, det har givet jer, at I et eller andet sted har, jeg kunne forestille mig, at I også har sagt nej til en masse henvendelser, som måske på den korte bane, når man kigger økonomisk på det, og måske så tænker, okay, det kunne være fedt, hvis vi faktisk havde den case her, men som I alligevel har sagt nej til. Hvad er det har givet jer? Tror du, at I har været dygtige til at sige nej, og så bare snævre meget ned? Det har virkelig positioneret os som eksperter i det, vi laver, som er e-commerce, og det er paid social marketing hovedsageligt. Vi har så puttet et Google-ben på, vi har puttet influencer-ben på, senere hen, fordi folk de begynder at efterspørge det rigtig meget. Men vi har virkelig taget et valg om, at vi skal positionere os inden for det her, og være gode til det, og virkelig bygge et brand op omkring e-commerce marketing. Fordi det er svært, og det er en niche.
Og det er ikke noget, som du kan blive god til nødvendigvis, hvis du har alle mulige andre grene, fordi det er meget anderledes at lave e-commerce marketing. Ja. Og hvordan er din rolle i jeres sådan, struktur i Fabo? Nu er I 3 partnere. Hvad er det for nogle ting, som du sidder med? Hvad er det, du sådan er rigtig, rigtig god til? Jeg er primært god til kommunikation, og det kan både være internt, og det kan være eksternt til vores samarbejdspartnere, og også eksternt i deres marketing helt generelt. Så det, jeg egentlig sidder rigtig meget med, det er, hvordan skal vi kommunikere vores virksomhed, hvordan skal vi kommunikere vores kunders virksomhed, ud fra hvor de er i et funnel-stadie, som det er en af de rigtig store udfordringer for mange af de her virksomheder, som vi arbejder med. Det er, at de kan ikke finde ud af at kommunikere til folk, der ikke kender dem nødvendigvis. De ved ikke, hvordan de skal gøre det. De er meget fokuseret på at få konverteringen nu, og det skader dem egentlig på lang bane. Det kan godt være, at det aktiverer nogle kortsigtede salgsaktiveringer, men på lang bane, så bygger det ikke deres funnel og gør deres funnel større. Klart. Så det er meget sådan den strategiske viden. Helt vildt. Som du også synes er interessant. Og til dem, der lytter, altså, vi kender jo hinanden. Det er ikke første gang, vi møder hinanden. Vi har også haft et par cases sammen og så videre, og kender også hinanden fra før den tid. Prøv at tage mig igennem de e-commerce, altså den sådan situation, der er herhjemme i Danmark lige nu. Fordi der er vist ingen hemmelighed, at altså, hele sådan det her med at drive en webshop og e-commerce space, det er jo virkelig vokset hen over de sidste 5 år. Det bliver meget populært at drive en webshop, og man kan sige, indgangsbarrieren til at starte en webshop er jo også meget lav. Du sætter et shop op, du finder nogle produkter, og så, skulle man sige, så sætter du nogle annoncer i gang, og så er du egentlig godt kørende. Ja, Shopify, de har virkelig gjort det nemt. Ja, det har de virkelig. Hvad er det for nogle sådan primære ting, som du ser e-commerces struggle med i dag? Nu nævnte du selv noget med at åbne sin funnel, men hvad er det for nogle ting, som du sådan på kryds og tværs af de cases, du ser, at de virkelig har problemer med? Primært, nu kan jeg jo hovedsageligt kun snakke til dem, som vi arbejder rigtig meget med, men primært så ser vi rigtig mange webshops ramme et loft for deres skalering, og så kan de ikke rigtig nå videre, og de kan heller ikke finde ud af, hvorfor. Og det kan der være rigtig mange grunde til, men det er altid det problem, som folk de kommer med. Vi kan ikke finde ud af at nå ud til flere mennesker med det setup, vi har i dag, og de kan ikke finde ud af, hvorfor. Og det kan være af mange grunde. Det kan være på grund af deres kommunikation. Det kan være, at de ikke får lavet nok awareness organisk. Det kan være, at de ikke laver nok influencer-samarbejder og bruger deres audience til at lave mere awareness omkring hele deres virksomhed. Helt generelt. Brandbuilding. Bedre ads. Der er mange ting. Ja. Men det er altid det her med, de bomber hovedet op i et glasloft, hvor de ikke kan komme igennem. Og hvordan kan jeg som e-commerce, hvordan ser jeg det? Er det udelukkende, at jeg føler, at jeg har svært ved at rykke min omsætning? Eller er det fordi, at jeg ikke kan komme ud til nye kunder? Eller hvordan er det, jeg sådan kan se, at nu er jeg ved at ramme det her stadie, hvor at jeg eksempelvis er nødt til at tænke anderledes? Det, de ofte ser, det er deres omsætning. De prøver at bruge mere i adspend, men de omsætter ikke for mere. Så deres marketing efficiency, den bliver dårligere, jo mere de bruger. Ja. Og det er ikke nødvendigvis sådan, det skal være. Det skulle stadigvæk gerne følge med, selvfølgelig. Gradvist bliver det jo ringere, jo mere du bruger, fordi du rammer mindre relevante brugere med din marketing på specielt paid social. Men det er ofte det her med, at du rammer hovedet på glasset, og ikke kan komme videre helt generelt. Ja. Fordi du ikke har udvidet din målgruppe. Du er ikke blevet relevant for særlig mange mennesker. Og det er det, vi kan se rigtig mange, de struggler med i dag. Og så om det er for nogle virksomheder er det en omsætning på 2 millioner om måneden, for nogle er det 500.000 om måneden, for nogle er det 5 millioner om måneden. Det er meget forskelligt for, hvor sådan graden den er henne, for hvornår du rammer det der loft. Fordi det handler også om, hvad for et produkt du sælger, og hvad for et marked det er, og hvor stort det er, og så videre. Præcis. Når det nu er, at man sidder med frustrationen omkring at så sige, jeg kan ikke vækste min omsætning. Så som du selv siger, tror jeg, der er mange, der begynder at kigge på
på de der omsætningsdriver, som jo er marketingskanalerne, og så begynder de bare at hæve annoncebudgettet. Det, som vi ser rigtig meget, det er, at når de så hæver annoncebudgettet, og omsætningen den ikke stiger heller, så begynder man at tænke på, okay, så skal vi gøre noget anderledes i vores annoncering. Det er, nogle andre annoncer, eller så mange skifter også deres bureau ud, fordi de slet ikke er klar til at føle, at de kan vækste. Hvad er det for nogle ting, man faktisk reelt set burde gøre som e-commerce, hvis det nu er, at man føler, at man rammer det her sådan omsætningsloft? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, og det er en af de ting, vi preacher allermest. Det er få styr på din organiske markedsføring, og få styr på, hvordan du arbejder med influencers. Fordi de har kæmpe reach, begge to. Dine kanaler, de kan nødvendigvis, når der står sponsoreret i en annonce, så diskvalificerer du automatisk dig selv lidt i forhold til at skabe interesse. Det er meget mere naturligt, når det kommer fra et organisk post, fordi det er folk, der rent faktisk naturligt engager med det, og det bliver ikke skubbet op i hovedet af dig, ligesom annoncer gør. Eller influencers, som snakker om dit produkt og virker reelt. Så det er 2 måder, vi arbejder sindssygt meget med det. Helt generelt. Ja, så det du siger, det er lige så snart, at der kommer ordet reklame et eller andet sted inkluderet, så er der bare et filter for mennesker og forbrugerne i dag, der gør, at de per automatik trækker lidt væk fra det. Specielt her i Danmark er det kæmpe stort. Fordi markedet i Danmark er så sofistikeret, og vi får vist så mange reklamer for mange af de samme brands, så det bliver også tydeligt at se, når noget er reklame, fordi man kopierer hinanden, og alle annoncer ligner hinanden, og det er ikke ret tit, der er sådan noget, der er meget nytænkning over annoncer. Så det er tydeligt at se, at markedet hurtigt bliver sofistikeret af de annoncer, der er. Og derfor bliver jeg mere skeptiske omkring det. Klart, det giver god mening. Så det du faktisk foreslår e-commerces at gøre, hvis det er, i stedet for at presse de her 50% mere i annoncebudgettet, eller 30% mere, som du vil gøre for at skalere din virksomhed, så eventuelt bruge de penge og de ressourcer på at spytte det i den organiske marketing og influencers. Fordi man kan sige, jeg tror, mange et eller andet sted glemmer den organiske markedsføring. 100%, det gør de. Så hvordan kommer jeg i gang med det? Altså, hvad er det for nogle ting, jeg kan gøre? Der skal vel produceres noget content. Kan jeg bruge det samme content fra ads, som jeg bruger i den organiske, eller hvordan gør det? Altså, den måde, vi gør det på, det er, at vi aktiverer nogle af de bedste platforme til at få rigtig meget reach, og det er jo primært det, som er problemet. Det er Instagram Reels, og det er TikTok. Og det er jo sjovt nok også de ting, vi arbejder med rigtig meget. Og det er det, vi altid preacher, fordi du kan nå ud til så mange mennesker så hurtigt på ingen tid, hvis du arbejder strategisk, for det første, med din organiske markedsføring, og har lidt flere for det. Eller finder nogen, der har flere for det, som kan gøre det for dig. Fordi det er et skill at kunne være engaging foran et kamera og lave organisk markedsføring. Ellers så kræver det meget træning, helt generelt. Så det vil være en ting. Hyre nogen. Eller virkelig bare gå i gang, og så bare knokle derudad med at blive god til det. Det ved jeg for eksempel sådan noget som The Sneaker Store, de gjorde. De startede bare, og så blev de bare ved. De fik en video, som virkelig gik viralt, og så kunne de bare se deres omsætning, den steg, fordi de fik skabt meget awareness omkring deres virksomhed, helt generelt. Og så var de sådan, det fortsætter vi sgu med. Og det har de gjort i 3 år nu, tror jeg. De har lige opnået op i Sverige, fået en content creator på deroppe. Det buller bare derudad. Og har de et ansigt på, som ligesom er sådan face of the brain på den organiske del? Ja, og så begynder de så at udvide med, at, og det er så også nogle ting, vi går ind og rådgiver omkring, de skal gøre virksomheden mere exitbar, så de skal have nogle ansatte, som kan varetage det, så det ikke er founders, der gør det, og sådan nogle ting. Så ja, de har et ansigt udad til på de platforme her, og med tid, så begynder de også at engagere nye mennesker ind i det. Og hvad er det for nogle mennesker, hvis vi sådan skal prøve at kigge funnelen på det, hvad er det for nogle mennesker, du ligesom appellerer til, når det er, at du begynder at gøre de her ting med din organiske? Fordi jeg forestiller mig ikke, det er folk, der er exceptionelt langt nede i din funnel. Det er folk, der bliver introduceret første gang. Første gang? Ja. Det er typisk folk, som bliver engageret første gang, eller så er det folk, der er engageret første gang, synes det er fedt, og så bliver de ved med at se det. Og så får du de her små touchpoints hele vejen op til,
at du faktisk, så kan du få en touchpoint på en reel, så kan du få på en annonce på Instagram, så kan du få et nyt touchpoint fra en reel, og så på den måde, så får du mange flere touchpoint, og halvdelen af dem er faktisk organiske. Mm. Og det er positive associationer med dit brand helt generelt, så derfor er der er også meget større sandsynlighed for, at de vil foretage køb af dig. Og vi kan bare se det gang på gang, hvor CPA bliver meget lavere, lige så snart vi begynder at aktivere organisk markedsføring og influenter. Og det vil så sige, at vi kan skrue vores spend op og ramme mange flere mennesker, som er meget mere relevante. Og derfor skalerer vi både salg om, bundlinje. Ja, men det giver vel også kun mening, fordi at algoritmen på omkring Reels og TikTok er meget den samme, hvor det er, at du et eller andet sted bliver eksponeret for nye mennesker og nye profiler og så videre, hvorimod hvis man snakker et almindeligt post eller en story, den bliver jo kun eksponeret, hvis det er, at du allerede følger profilen. Så det er vel også de to, der sådan er allerstærkest for jer. I ser vel ikke samme effekt på et almindeligt feed-opslag, som I gør på en reel eksempelvis? Nej, og det er faktisk af hele den grund, at Instagram eller Meta har kopieret TikToks format, fordi de kunne se, at det her det er den sygeste awareness driver, som måske nogensinde har været. Ja. Fordi du kan få så mange visninger på så kort tid. Ja. Men skal jeg så gå på kompromis? Jeg skal vel stadig lave stories, jeg skal vel stadig lave min feeds og så videre? Det skal du selvfølgelig. Okay. Du skal selvfølgelig aktivere dig selv i Reels-formater og i TikTok-formater, men du skal også have din post, du skal stadigvæk have dine stories, fordi det ser folk stadigvæk, men det er mere engagerede personer i dit brand, som allerede følger dig, som går ind og kigger det. Ja. Men det kan også hjælpe til at få followers. Hvis folk de ser, at der er masser af post og masser af stories, så tænker de, de laver sgu noget fedt noget, dem her, og de putter noget ud, så dem vil jeg gerne følge. Og lige så snart de follower, så er det også en del af vores algoritme til marketing. Præcis, det giver rigtig god mening. Hvordan i forhold til sådan content, hvis vi sådan skal prøve at dykke ned i det, jeg synes, det giver rigtig god mening at blive ved det organiske, fordi mange snakker om det betalte, og hvordan laver du content, der konverterer til det og så videre. Jeg tror, mange kan finde ud af i et eller andet omfang. Hvad er det for noget content? Hvordan skal man tænke content ind, når jeg skal til eksempelvis at producere content til en reel på den organiske? Fordi jeg kunne ikke forestille mig, at det er noget, hvor det siger, køb nu og spar 10% og whatever. Alle de her sådan klassiske tricks, man har. Hvad er det for noget, jeg skal forsøge at lykkes med i det content på det organiske? Det vi faktisk siger med det er, at du skal bygge dit brand, og du skal lave positive associationer med dit brand, helt generelt. Så det kan, om du har et brand, der har mod på at være underholdende, så skal det være det. Har du et brand, der sælger køkkenudstyr, så lav mad, lav opskrifter, få folk til at engagere sig med det, send det til hinanden, og selvfølgelig også vurdere, hvor stor en pool af mennesker interesserer sig for det her. Så du skal stadigvæk tænke reach ind i det. Fordi hvis det bliver mega nichet, så er det sgu svært at gøre. Men helt generelt, så skal du bare tænke over, hvad vil jeg gerne associere mit brand med? Positive ting, selvfølgelig, til den målgruppe, som du har. Det skal helst ikke være noget, som devaluerer dit brand, kan man sige. Så ja, det kan være mange forskellige ting. Sneakers Store, de snakker meget om sneakers, de er meget underholdende, meget personlige. Den måde kan man gøre det på. Kanté, som vi har, de snakker meget ind i livsstil. Hvad er det for en livsstil og stil, som folk de har, der bærer det her, og inspirerer til det. Så der er mange forskellige måder, du kan gøre det på. Det handler egentlig bare om at ramme en mass desire i markedet. Om det er madlavning, ny livsstil, det kan være mange forskellige ting. Ja, så det er jo et eller andet sted med at prøve at så se lidt ud over sine produkter. Fuldstændig. Stadig kigge på produkterne, og så ligesom sige, hvad er det kan være med til at skabe. Når du sælger køkkenudstyr, jamen, så handler det om en god madoplevelse. Det handler om en hyggelig stund hjemme i køkkenet, eller på grillen, eller whatever, hvad det er. Det er jo et eller andet sted, den du sådan skal promovere. Og så skaber du samtidig en efterspørgsel for dine produkter, når vi kommer længere ned i købsrejsen. Lige præcis. Et godt eksempel, det er Jakob Jersholm. Ja. Hvis man kender Feed ham. Bistro. Ja, Feed Bistro på YouTube. Han lavede jo bare vanvittigt lækker mad på YouTube. Og nu har han en af Danmarks største restauranter. Jeg er der hver gang vi er i København. Så spiser jeg der. Ja, lige præcis.
Og det er jo et prime eksempel på, at han har associeret sit brand med noget hjemligt og hyggeligt og noget lækker mad. Mm. Og så tænker folk helt automatisk, hans restaurant må sgu da også være god så. Mm. Og det må man sige, det har han gjort helt forrygende. Helt klart. Et andet godt eksempel, også herhjemme på TikTok, er jo sådan noget som dit ur, som jo også angriber det på, i hvert fald var nogle af de første, der gjorde det, angreb TikTok på en helt anden måde, end jeg tror mange havde gjort med at præsentere jokes og pranks og challenges og så videre mellem kollegaerne, hvor at det bare meget, meget, meget sjældent havde noget med uret at gøre. Man kan tage et lavpraktisk eksempel, hvor de tit har en udfordring omkring, hvordan du kan poppe en champagne med et ur. Og det er jo ikke fordi, at man sådan sidder og tænker, det vil jeg gerne, men jeg vil godt vædde med, at der er mange unge mennesker, der har set det her på TikTok, og så når de alligevel har været til fest om fredag, når der har været noget champagne, så har de alligevel prøvet med uret. Ja, lige præcis. Så på den måde skaber de også en masse positive associationer, som du selv siger. Og så når det er, at man kommer til et stykke, og man er i købsmode, og man nu kommer tilbud, og nu er der Black Friday, og nu er jeg klar til at købe, jeg har lige fået løn, og lige fået skat tilbage, og så videre, så er man klar til at lægge en ordre. Hvordan i forhold til influencerdelen? Fordi det er jo også en sådan kanal, der har været til stede i lang tid, som jeg tror mange måske, der var en peak-periode for et par år siden, hvor det virkelig boomede, en masse mikroinfluenter og nanoinfluencers og så videre, men som også stille og roligt er begyndt at stagnere lidt nu, sådan effekten af det. Nu anbefaler du, at man stadigvæk skal bruge det for at et eller andet sted nå længere ud. Hvordan lykkes man med det så? Vi bruger det rigtig meget, og det var faktisk sjovt. Det havde jeg en samtale med ham, der er head of influencers og sådan noget ved os. I dag, om at det er faktisk sjovt, TikTok og real influencer, de er mere værd i dag, end de nogensinde har været. Og det er jo på grund af, at de får meget med reach, helt generelt, det de poster der. En anden ting, som vi bruger influencers rigtig meget til, det er at få content ud af den. De er rigtig gode, ofte rigtig gode til at lave lækker content. Du kan jo se på deres feed. Det er jo det, der tiltrækker folk. Det er deres feed, og ofte selvfølgelig også den personlighed, de er. Men at de er æstetisk anlagte. Så hvis du har et brand, som er meget æstetisk, helt generelt, så bruger vi tit influencers til at lave aftaler. Må vi bruge dit content? Vi sender dig nogle produkter, vi laver en aftale, en månedlig aftale måske, fordi at det performer så godt, det du eventuelt leverer, hvor de bare enten tager noget tøj på, som vi sælger. Det kan være for eksempel for XSR, som vi også har som kunde. De arbejder rigtig meget med det. Så aktiverer egentlig bare deres influencers hele tiden, hvor de får lov til at bruge deres content i deres markedsføring. Og det er jo så betalt annoncering, men det er også post på organisk og reels og alle de her ting. Så du skal bare leverage det ud på flere kanaler, så meget som muligt. Ja. Så det går også lidt imod det, som jeg tror mange tænker, når de tænker influencer marketing, det er, at jeg køber 3 stories. Stories aldrig gør det. Det sagde jeg ikke. Så hvor man måske kan kigge et par år tilbage og så sige, influencer marketing handlede jo meget om den enkelte influencer, og at vi gerne vil sådan have det mest muligt ud af den persons audience, og man sad og kiggede på, jamen okay, hvem har du at følge, og hvor stor en procentsats er i den her målgruppe, og så videre. Hvorimod det, du faktisk siger, det er, at om influenceren har 1000 følgere, eller 10.000 følgere, eller 50.000 følgere, det er faktisk ikke så vigtigt, når man tænker på placeringen i det, at det er med henblik på, at det skal være Reels og TikTok first, fordi igen, den ryger ud til en masse mennesker, som ikke engang følger personen. Så det er måske i højere grad, hvor dygtige content creators de er, end hvor store influencers de er. Det er sådan, vi arbejder med det. Ja. Og det vil jeg gerne ærligt sige. Vi kigger ikke super meget på følgere, vi kigger på deres æstetik, og hvor gode content creators er de helt generelt. Men det er jo vores, altså de brands, vi arbejder med. Så det kan selvfølgelig godt variere fra case til case, om du skal tage nogen, som er virkelig store. Det kan jo også godt være et stempel på. Vi laver nogle brand-associationer med nogle kæmpe profiler. Det ved jeg for eksempel, Nike
altså det gør de jo sindssygt meget i. De putter jo alle de største stjerner i deres tøj. Ja. Det er jo også influencers for deres brand, kan man sige. Så det er stadigvæk en balancegang. Du kan stadigvæk aktivere de her mindre influencers, eller hvad vi skal kalde dem, til netop at blive content creators for dig. Mm. Og så kan du bruge de store til at lave sådan store brand-associationer med dig. Ja, det har været sit formål. Altså, vi kommer ikke til at sidde og skændes, om det er content creators eller influencers, fordi vi deler meget den samme holdning der. Vi er også ret ligeglade med, hvor mange følgere de har. Hvis de er dygtige til at lave content, så skal vi nok finde en måde at få det ud til mange mennesker på. Det der er i forhold til de her sådan store ambassadørskaber, hvor du har nogle meget sådan højprofilerede mennesker inde. Snakker jeg med Joachim fra Bavens omkring det, hvor de har jo lavet det kæmpe store samarbejde med Michael Laudrup, hvor at en af de sådan ting, han gerne ville have gjort anderledes, det var, at han følte måske ikke, at de helt var klar til det. Fordi at det blev meget sådan Michael Laudrupsk på en eller anden måde. Og det blev meget sådan Bavens, der blev sat ind i hans verden. Ind i hans brand. Ja, præcis. Ja. Så nu blev Bavens faktisk bare dem med Michael Laudrup. Men Michael Laudrup blev ikke ham, der var i Bavens. Så det er også noget, man ligesom skal fordi jeg tror, der er mange... Det er også en virkelig stor profil, kan man sige. Ja, det er en af de største herhjemme, kan man sige. Men jeg tror bare, der er mange sådan... Fordi jeg kunne i hvert fald forestille mig, hvis man drev e-commerce, det ville være et eller andet sted, hvor man kan sidde og sige, okay, nu vil vi gerne stemple os selv i markedet. Så vi laver vi bruger mange penge på at lave en aftale med en rigtig stor profil. Og det kan til sin vis fungere rigtig godt, men man skal bare passe på, at man ikke kommer for meget ind i deres univers, og at profilen er for stor til dit enkelte brand, så man skal hele tiden tage de rigtige steps. Meget enig, fordi det skal tilpasses efter, hvem du er. Præcis. Og du kan jo godt lave fejl, ligesom, jeg ved ikke, om det har været en fejl, men hvis han sagde, at han ville lave det om umiddelbart, så har det jo nok været, fordi at det har været en ret dyr investering, og de ikke har været gearet til det på den måde, som de gerne ville. Så de skulle måske have valgt noget, der var lidt mindre. Det er klart. Men kan man dyse sig for sådan en mulighed her? Så Michael jeg havde sgu nok også sagt ja. Ja, det tror jeg sgu også, jeg havde. Cool. Du har en ret interessant måde at ligesom tænke funnel og content ind i din funnel på. Vi sad på Restaurant Kød en aften, og fik snakket det hele igennem, og før vi vendte os om, så har vi været der i næsten 3 timer, og restauranten var ved at lukke. Det gik hurtigt. Ja, så hvis vi sådan skal prøve at gøre det sådan lidt kortfattet, men jeg synes, der er nogle rigtig gode pointer der. Hvordan er det, du ser på content i de forskellige sådan funnel stages? Vi prædiker det rigtig meget igennem vores kunder, også blev meget inspireret af den snak, vi havde der. Men kan du ikke prøve at så fortælle lidt om sådan dit perspektiv på det, for jeg tror virkelig, der er mange, der kan lære noget af det. Jo. Altså, vi tænker det meget content altid, og det er baseret ud fra en bog, som hedder Breakthrough Advertising. Must read for alle, der arbejder med marketing. Direct response marketing. Du er sikker på, at du ikke har affiliate på den, eller hvad? Du får ikke noget hver gang, fordi kæft, du reklamerer meget med den. Så havde jeg været rigere, end jeg var i dag i hvert fald. Sindssygt god bog. Den forklarer awareness-stadier, hvordan du skal kommunikere, hvad for nogle medier du skal bruge, og hvordan du skal bruge det helt generelt. Og den forklarer det egentlig ud på 5 stadier. Der er unaware, problem aware, solution aware, product aware og aware. Og jo længere ned du kommer mod aware, jo mindre pool af mennesker snakker du til. Og det, der ofte er problemet for rigtig mange virksomheder, det er, at de snakker kun product aware og aware. Og de ved ikke, hvordan de skal kommunikere til solution aware og problem aware og unaware. Unaware, det er også meget svært. Altså, der skal du virkelig være kreativ. Men for eksempel, hvis du skal snakke til et unaware stadie, som e-commerce, så skal du vise, hvordan dit produkt giver forbrugeren et bedre liv. For eksempel sælger jeg smykker. Hvordan gør jeg smykker dit liv bedre? Det er jo sådan en ting, folk de sidder og spørger sig selv om, det gør sgu da ikke mit liv bedre. Jeg får måske en bedre stil. Men for eksempel med Kanté, der viser vi hele livsstilen, som Kanté afspejler. Og det Kanté bliver dermed gatekeeper til den her livsstil.
Og den eneste måde, du kan få adgang til den her livsstil, det er ved at lægge dine penge vedkant til, købe et produkt, tage det på, og så er du i den livsstil. Så unlocker du den. Ja, lige præcis. Så vi bliver gatekeeper. Og det er der, hvor vi har meget fokus på, hvis du skal skalere, så skal du tale til et meget større audience. Lad være med at prøve at sælge dit produkt. Sælg en livsstil, eller selv, det kommer selvfølgelig an på, om du er et livsstilsbrand, eller om du sælger noget meget direct response, som løser et meget specifikt problem. Men livsstilsbrands handler det meget om at tabe ind i bedre livsstil generelt. Og hvordan markedsfører jeg det? Det er ved at vise det. Ja. Ikke sige det. Vis det. Hvordan, prøv at tage mig ind i, når du siger, at alle langt de fleste e-commerce setup her, jamen, de er meget aware-fokuseret, og så er de meget product-aware. Det vil sige, det er de 2 laveste led i den her funnel, du lige har bygget op. Jeg håber, man kan sådan visualisere den for sig, når man sidder og lytter til det. Hvordan ser det ud i praksis? Altså, hvad er det for nogle ting, jeg gør som e-commerce, hvor jeg så ligesom ved, okay, jeg sidder meget i det her led. Det er mig, du et eller andet sted snakker om her. Altså, det er enten, hvis du i din annoncering og din organiske markedsføring pusher priser, så er du aware. Fordi så snakker du kun til dem, der er forelsket i dit brand. Og hvis du kun gør det, så udvider du ikke en skid overhovedet, faktisk. Og hvis du er product aware, så kender du til produkter, som er lignende dine, og dit er måske i overvejelserne. Men hvis du ikke har været god nok i de andre stadier, så er det nok ikke dig, de vælger. Fordi der er nogen, der har været bedre til at brande sig selv. Klar. Og været bedre til at sælge livsstilen end dig, hvis du kun arbejder i 2. Så dit produkt, det bliver bare et produkt. Du sælger ikke et brand. Du vil lige så godt sælge et Temu. Helt generelt. Og det er det, vi tit ser. Vi ser bare tit folk, de pusher priser, de pusher deres produkter, og tror, det er godt nok. Og så har de en æstetisk hjemmeside. Men de har ikke fået det skubbet ud til folk. De har ikke fået folk til at forelske sig i det. Helt generelt. Med push-marketing. Det er først, når de håber på, at når folk lige kommer ind på deres hjemmeside, at de så forelsker sig i æstetikken. Ja. Men hvordan gør vi det udad til? Ja, klart. I stedet for, at det kun er dem, der lander inde på siden. Ja, og jeg tror måske også, pointen et eller andet sted i det her, det er ikke sådan, at du ikke må pushe priser, eller du må ikke være produktspecifik. Det må du rigtig gerne, og det skal du også for et eller andet sted at kunne få ordren og få lagt, altså få folk til at lægge pengene. Men din pointe er bare lidt, det må ikke være det eneste, og det må ikke være det, der fylder. Nej. Hey, lige en kort nyhed. Den 16. maj, der afholder vi Danmarks største content-konference i Aarhus for marketing og e-commerce interesserede. Der kommer til at være oplæg fra blandt andet Mikkel fra Didur, Ejda, Onyx Cookware og andre. I alt der har vi sat 100 billetter til salg, og hvis det er, at du kunne tænke dig at deltage, jamen så skal du egentlig finde et link i beskrivelsen til den her episode. Jeg kan garantere en dag fyldt med en masse værdi og en masse godt netværk. Tilbage til afsnittet. Det er det, du pusher, når du pusher din button funnel af annoncer på Meta, TikTok eller Google, eller hvad det nu end er. Så er det, du skal bruge det der lille logiske trick med at lige lave en prisnedslag, eller whatever, til at endelig få salget. Men du har bygget alt andet hen over det. Og nu kan det godt være, at det bliver en lille smule teknisk, og du skal måske have siddet inde i en eller anden ads manager i et eller andet omfang for at forstå det, men vi har siddet også og kigget på nogle cases, der netop gør det her. Altså pusher pris, produkt, tilbud, generelt set sådan tilbudskampagner, det er der mange, der tror, nu går vi op i topfunnel. Nej, du gør ikke, du er langt nede i din funnel. Men det, der også tydeligt kan være et tydeligt signal omkring, hvis du er i tvivl om, du rammer længere nede i din funnel, det er din frekvens. Det er frekvens er noget af det, du kan analysere dig allermest på, og det du kan drage allerflest konklusioner i dine annoncekonti. Helt generelt. Og det lyder helt sygt, at det er frekvens. Men vi sidder hver dag og kigger på, hvor høj er frekvensen på vores enkelte annoncer. Fordi det er det, der fortæller, hvad det er for en annonce, og hvor god den er til det formål, du har lavet den for. Vi ser ofte, når vi pusher livsstils-content, som er meget fokuseret på bedre livsstil, så får det en lav frekvens, fordi det taler til et større audience, og det får flere mennesker fyldt ned i din funnel, så din button funnel annoncer performer bedre. Det kan godt være, at den får en høj CPA, men det den egentlig gør, den åbner din funnel helt generelt
så du får en masse mennesker ned i bunden, og mange flere ordre, helt generelt. Mm. Så frekvens, og vi plejer at sige, nu bliver det også meget teknisk. Hvis den ligger på 1,15, altså 1,15, eller under på et daglig basis, din annonce, så er det en topfunnel annonce. Alt andet, det er ikke topfunnel. Så har du ikke gjort det godt nok. Så skal du ud og lave nye annoncer, og virkelig finde ud af, hvordan du gør det bedre. Hvad nu, hvis jeg bruger et tilstrækkeligt stort beløb i et tilstrækkeligt lille marked? Ja, så er det selvfølgelig svært. Så vil jeg overveje at gå til udlandet. Men er det Danmark, du tænker på? Ja. Altså, at vi bruger et eller andet bestemt beløb, og så i Danmark? Ja. Altså, vi har cases, hvor vi har annoncer, som har en underfrekvens, og bruger rigtig meget spændt. Stadigvæk. Hvor man tænker sådan, okay, hvor mange mennesker kan vi lige blive ved med at ramme? Men det er på dagsbasis. Så okay, på den måde. Ja, det er okay. på dagsbasis, ja. så hvis den rammer 1 gang om dagen, så får den jo selvfølgelig kun frekvens 1 på den dag. Og jeg synes, det er et super godt pejlemærke i et eller andet omfang for at vurdere, fordi at jeg tror også mange et eller andet sted stille og roligt er begyndt at få det ind i hovedet, at det er meget din sådan, det er meget din kreative, der ligesom styrer din målretning. Det er det. Og hvordan kan jeg så se det? Og det er blandt andet, som du selv siger, på frekvensen. Hvordan, hvis jeg nu sidder og kigger på forestiller jeg en e-commerce nu, jeg sidder og kigger på mine annoncer og frekvenser, kan bare se, satan gav med høj, og jeg har faktisk rigtig meget tilbud, og så videre. Men jeg kunne godt tænke mig lige at prøve, som du selv siger meget, at åbne din funnel og gå lidt længere op. Hvad gør jeg så? Skal jeg starte med at gå helt op i unaware, eller skal jeg tage det lag, der er lige ovenover, solution aware, eller hvordan skal jeg sådan gribe den del an? Jeg vil starte så vidt muligt med at arbejde dig et niveau op ad gangen. Du kan selvfølgelig godt arbejde dig helt op, men så vil du miste meget ned ad vejen, fordi at så mangler det her kontekst til dit brand ned ad vejen, fordi så skubber du bare et eller andet op i toppen, og så en pris lige pludselig. Så er man sådan, okay, what the fuck, der mangler noget her. Det får du ikke ordre på. Nej, det gør du ikke. Og hvis du gør, så er det fordi, du er sindssygt god op i det øvre lag der. Så jeg vil arbejde mig et step op ad gangen, og ligesom blive ved med at fylde på din funnel. Tale til et større og større audience. Vi arbejder også med nogle helt andre koncepter end kun annoncer, sådan noget som advertorials, hvor for eksempel på Google, der søger du efter et specifikt problem. Hvis du har søvnbesvær, så kan du lave lange advertorials omkring, hvordan du løser dit problem, og så lige så stille, så begynder du at varme kunden op. De kender kun deres problem, de er problem aware, så de kender problemet. De ved ikke nødvendigvis, hvad løsningerne er. Så begynder de lige pludselig at få lidt mere indsigt i, okay, der er et firma her, de forklarer lidt om den desired situation, som de gerne vil have. Helt generelt begynder at varme lige så stille op, så de kommer længere ned i funnelen i løbet af en artikel, og så begynder du at komme lidt mere ind på pris, og hvordan du ligesom kan løse det her med det her produkt, og det er godt, og det er certificeret, og det er anerkendt for x ting. Så du kan godt arbejde med det, og der er rigtig mange koncepter, du kan bruge. Advertorials, du kan gøre det i ads, du kan gøre det med organisk markedsføring, du kan gøre det med creators, du kan gøre det på mange forskellige måder. Helt sikkert. Og der er også sindssygt mange måder, du et eller andet sted kan formatere din advertorial. Så det kommer også an på din målgruppe. Nu nævnte du selv en klassisk blogindlæg. Altså her er en opskrift til en god ret, eksempelvis. Men der er også nogle mennesker, der bedst kan lide at se noget visuelt. Så kan du prøve med en video. Hvis din målgruppe bedst kan lide at lytte, jamen så er et podcastmedie måske kunne også hjælpe på det. Altså, så der er mange måder sådan at formatere det på. Helt bestemt. Folk de konsumerer viden på hver deres måde. Nogle er visuelle learners. Nogle er, vil hellere høre det, nogen vil hellere læse det. Ja. Så det er meget forskelligt. Hvordan, når jeg sådan skal vurdere effekten af det, så vil sige, jeg går lige et lag længere op. Jeg vil faktisk gerne se, hvor god jeg er til at kommunikere til dem, der er solution aware. Lad os tage det som eksempel. Hvordan kan jeg se det sådan i performance? Er det bare den samlede sådan salg, eller fordi eksempelvis skal jeg sende folk ind på en side, hvor de skal læse noget,
Skal jeg sende folk ind på en side, hvor de skal se noget? Hvis jeg nu gerne vil teste dem mod hinanden, hvad er det for nogle ting, som du sådan kigger på, sådan rent performance-wise, når du går længere op i funnelen, hvor det ikke nødvendigvis er CPA'en eller ROAS'en, eller hvad det er for en hård metric, du kigger på der? Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke nødvendigvis på kreativ, men jeg vurderer det altid ud på kampagnen. Okay. Så hvis jeg kan se, at kampagnen kan performe bedre, vi ser stigende eller faldende CPA og stigende ROAS på vores kampagne, så ved jeg, at det virker. Og så kan jeg jo gå ned og lave et breakdown. Nu er det også meget, hvordan jeg strukturerer min annoncekontor. Så kan jeg lave 2 annoncesæt, hvor den ene, det er noget meget videomateriale, det andet, det er måske noget skrevet, og så kan jeg se helt konkret, hvad spænder mest? Fordi det er også noget, vi lader algoritmen bruge. Hvor bliver folk længst ind på vores side, helt generelt, og hvad er vores CPA? Så på den måde vurderer vi split-tester det på en eller anden måde, mod hinanden, hvis det er sådan noget, som du nævner der. Ja, giver rigtig god mening. Så kan man også nemmere sådan i et eller andet omfang snævre sig ind på, jamen okay, hvorhenne i den her funnel, hvis du nu har alle led, hvor er det et eller andet sted, du har noget miskommunikation, du er måske ikke dygtig nok til at tydeliggøre problemet, du er måske ikke dygtig nok til at tydeliggøre livsstilen i unaware og så videre, så kan man sådan begynde at rette ind efter det. Det synes jeg er ret interessant. Ret interessant måde at tænke content ind i det. Det stiller også et ret stort behov til at få produceret content. Altså, kunne jeg forestille mig, på mange af de sådan store setups. Hvad er det for nogle ting, som du ser, de sådan succesfulde e-commerces, hvordan ser deres sådan content setup ud? Nu nævnte du selv, der var noget i forhold til influencers, så man kan leverage deres indsats ved at bruge content og så videre, og der har været nogle ansatte og sådan nogle ting. Hvad er det for nogle ting, man sådan kan gøre, der sådan kan, der gør, at man ligesom hele tiden kan fodre den her maskine, hvis man gerne vil gå den her vej med sin strategi? Altså, vi har en tommelfingerregel, som vi siger til alle vores kunder, også før de bliver kunder. Når I kommer ind til os, så skal I kunne, og det er en tommelfingerregel, det er ikke et facit, men I skal helst kunne levere 15 kreativer om ugen, så vi kan teste nogle forskellige vinkler. Teste forskellige metoder, vi kan lave vores marketing på, teste nye annoncer. Det kan også være at teste nye advertorials, det kan være at teste nye landingssider, det kan være mange forskellige ting, det kan være mange posts, men 15 kreativer til vores annoncering, det er altid noget, vi siger til vores kunder, fordi det er fandme vigtigt at teste. Men du skal ikke bare teste for at teste, du skal selvfølgelig teste med et formål, og teste på der, hvor du lægger i din funnel, awareness funnel, så du skal blive bedre der, hvor du ikke har det lige nu. Og det er jo sådan noget, vi går ind og laver en analyse på, helt generelt. Du snakker kun til product aware og aware. Lad os lige se, om vi kan finde noget mere solution aware til jer. Lave noget content til jer. Det er også noget, jeg sidder rigtig meget med. Hvordan kommunikerer jeg i det her niveau og det her lag af awareness i markedet, som kunne være interesseret i det her produkt? Helt generelt. Og det er jo sådan nogle ting, vi arbejder med. Og så bruger vi rigtig mange kræfter på at få leveret content til lige præcis det awareness-stadie. Fordi vi performer egentlig fint nok i det andet. Det er det, der driver omsætningen nu, men vi kan ikke skalere. Vi rammer op i det her glastag hele tiden. Så derfor skal vi lige tilføje det her lag. Og hvordan gør vi det? Hvordan kommunikerer vi det? Det er sådan noget, jeg sidder rigtig meget med. Det giver mening. En af de ting, som vi ser rigtig meget, vi sidder også på sindssygt mange cases, kan man sige, efterhånden, det er, at der er rigtig, rigtig, rigtig mange, som struggler med at håndtere og få en høj volumen af kreativer. Det er også svært. Der er mange, der er vant til, hvis de nu eksempelvis er vant til at få 5 videoer om måneden, 3 nye kreativer om måneden. Nogle gange får de kun content hver anden måned. Du siger 15 kreativer om ugen, og jeg ved bare, at der vil være rigtig mange, især også af vores kunder, der vil sidde og tænke, what the fuck? Ja, hvad gør jeg? Yeah. De kommer til at ligge og rådne. Hvordan sikrer jeg mig, at jeg faktisk er et sted, hvor jeg kan bruge 15 kreativer om ugen, eller mere for den sags skyld, hvis du sætter en større skala på? Hvordan fungerer det sådan
i praksis? Er det bare at klasse det hele ind, og så slukke efter en uge, eller gemmer man noget, eller hvordan er sådan din approach til sådan testing flow, sådan rent kreativt? Yes. Jamen, den måde, vi gør det på, det er egentlig, når jeg siger 15 kreative om ugen, så er det ofte, at vi har 5 videokoncepter med 3 forskellige hooks. Så på den måde når vi op på 15. Så det er faktisk kun 5 unikke videoer, der skal laves, og så skal der laves en ny intro til hver enkelt af de videoer. Lige præcis. Ja. Og fordi at det, der afgør allermest, om folk de gider at se din video, det er sgu om, der er et godt hook på det. Ja. Er det interessant de første 3 sekunder af videoen? På TikTok har de sat hooket ned til 2 sekunder, fordi det er endnu sværere at få folks attention på. Ja. Men hvis du ikke er relevant inden for de her første sekunder, så scroller de sgu videre. Det er et socialt medie. Hvis du ikke er interessant, så rører du hurtigt væk. Præcis. Og så sætter vi det op i batches, finder ud af, hvad for en hook, der er bedst. Og så kan vi sidde og analysere meget nøje på vores kreativer. Hvor underperformer de? Er det hooket? Er det vores hold rate? Er det vores call to action? Er det vores conversion rate? Eller hvad fanden er det? Og på den måde kan vi, ud fra det kreativ, hvis vi har fundet noget godt kreativ, som vi tænker, det her det er pissegodt. Det performer virkelig godt. Men kan vi lave det bedre? De falder lidt fra efter x antal sekunder. Lad os lige prøve at udskifte det her klip. Ja. Fordi det er der, de ligesom falder fra. Helt i gennemsnit, du får jo så meget data på det, at du kan finde ud af, hvor folk de helt naturligt falder fra. Med så meget data, så mange personer, du viser til. Lad os lige prøve at udskifte. Lad os prøve at lave noget andet. Måske korte den ned. Få call to action lidt tættere på. Så vi får den her call to action. Og vi får den her klik, i stedet for at de forsvinder fra videoen. Ja, så det er en meget logisk tankegang, kan jeg fornemme. Altså, jeg brækker videoen ned, kigger på de forskellige led. Hvad er det, der fungerer? Godt være, at du har et forfærdeligt hook, men din hold rate faktisk er god. Og selvom du siger, at hvorfor skulle man så se videre? Selvom du har et elendigt hook, så skal der stadig nok være nogen, der ser videoen. Så er det bare et eller andet sted at ændre hooket. Og jeg tror, mange stadigvæk vil være overrasket over, hvor stor forskel der er på præcis den samme video, bare hvor du ændrer på hooket. Det er sygt. Altså vi har annoncekontier, hvor vi har ændret hooket, eller vi har et andet hook i videoen, men den performer 3 gange så godt, 4 gange så godt, 5 gange så godt. Ja. Fordi der er et bedre hook, fordi folk de rent faktisk ser det. Og den fungerer i meget større skala også. Fordi flere mennesker synes, det er et fedt hook. Helt generelt. Så det er jo det, vi gerne vil med vores marketing. Sige, nej, det er fedt det her. Det vil jeg gerne have. Ja, præcis. Og hvordan spiller mit spend en rolle i forhold til, hvor mange kreativer jeg skal have lavet? Altså, kan jeg bruge 300 kroner om dagen og teste 15 kreativer af? Det skal jo også nå at få lidt spend. Hvordan spiller det en rolle i forhold til antallet af kreativer i sådan, ifølge dig? Ja, altså det er selvfølgelig, min tommelfingerregel, den er også baseret i vores kunder. Ja. Og de har et vis antal spil, som de bruger. Men hvis du bruger 300 kroner om dagen, så er det måske svært at teste 15 nye kreativer om ugen. Og hvad spænder de med 15 kreativer? Bare for, at man kan få sådan en pejlmærke i et eller andet omfang. Jeg nok et sted mellem 200.000 om måneden til 1 million om måneden. Okay. På Meta, for eksempel. Så det er stadigvæk et stort spænd, men det er en god tommelfingerregel. Jo mere du bruger, jo mere kan du også teste, men jo mere omfattende bliver det også at holde styr på dine annoncekonti. Så hvis du hvis du bruger 300 kroner om dagen, vi har sådan et pejlemærke, som siger, når du har brugt 4 gange din AOV, så er din test færdig på dit kreativ. Så kan du ligesom slukke det kreativ, og så lade de andre bruge deres 4 gange AOV ud, og så kan du vurdere i slutningen af din test, hvad for en har performet bedst. Er det noget, som er winning? Nej. Nå, så skrotter vi det. Ny test. Ny kreativ. Klart. Er det noget som er winning? Yes. Så putter vi det over vores vindende annoncekampagne. Og så begynder vi at analysere, kan vi gøre noget bedre, og kan vi lige lave en ny test på det her kreativ, fordi det fungerer sindssygt godt. Det er helt vildt godt. Men kan vi forbedre det endnu mere? Ja.
og så begynder vi at iterate det her kreativ. Præcis. Vi arbejder også meget i hypotese i den front. Det vil sige, når du har noget, der performer godt, så begynder du et eller andet sted, når du sidder og siger, at du laver din analyse, så begynder du jo at opstille nogle hypoteser til dig selv. Hvorfor har den her performet bedre end de andre? Jamen, det kan være, det er fordi, at hooket, det viser, slet ikke produktet overhovedet, så man tror ikke, det er en reklame. Det kan være en hypotese. Okay, lad os teste den af. Så altså, når vi eksempelvis sidder og analyserer på et kreativt, så ender vi måske ud med 5-10 forskellige hypoteser på de enkelte, og så kan man sidde og selektere, okay, hvad for en vil man teste på næste gang? Og så du snæver dig bare hele tiden mere og mere ind på sådan den perfekte annonce, som vi snakker meget om ved os, men som i et eller andet sted, den findes ikke, men alligevel så skal man hele tiden stræbe efter at ramme dem, ved konstant at lave den her sådan iterering på contentet. Præcis, og det jeg altid har i hovedet, når jeg sidder med det her, det er 1% forbedringer på et kreativ, på din annoncekonti, på din konverteringsret, på alle de her ting. 1% forbedringer, det kan lave et kæmpe stor forskel på din omsætning og din bundlinje i løbet af et helt år. Ja. Og det er derfor, at vi preacher så meget. Klart. Men jeg sidder bare lidt og tænker, 15 kreative om ugen til min meta-annoncering. Jeg skal også bruge en god chat kreativer på mine organiske mine organiske kanaler. Jeg skal måske også bruge noget, hvis jeg skal lave TikTok-annoncering. Er der ikke mere behov for en content creator, end en eller anden, der kan finde ud af at sætte annoncerne op? Jo, det er der. Er det noget, I kan se på kryds og tværs af de forskellige e-commerce? Fordi jeg kan også godt se, at der er mange, der vælger content til. Altså ansætter en content creator, før de ansætter en eller anden intern marketingskoordinator eller Facebook-specialist. Helt bestemt. Det er, du får så meget mere output af det, fordi du kan spytte så meget mere content ud. Altså alt er drevet af opmærksomhed i dag. Det er attention economy i dag. Så hvis du kan virkelig lave meget opmærksomhed omkring dit produkt, så vinder du. Helt generelt. Ja. Så 100%. Og det er også derfor, at det er noget af det første, vi rådgiver omkring. Det er, hyre en content creator in-house, eller gå i gang med det selv som ejer. Fordi kæft, du kan øge din enterprise value meget med at gøre det her. Virkelig. Og din omsætning, og din bundlinje. Det er alle ting, det påvirker. Det giver mening. Hvordan, hvis vi lige skal prøve at snakke lidt omkring det her Temu. Temu, det hedder mange ting. Hvordan udtaler du det? Temu. Ja. Er det mig, der siger det forkert, eller hvad? Det ved jeg ikke. Nå, det finder vi nok aldrig ud af. Nej. Som jo er enormt omdiskuteret, især herhjemme. Hvordan, hvis folk ikke ved, hvad det er, så er det en kinesisk platform, tror jeg, det er kinesisk. Som har et kæmpe milliard marketingbudget. Ja, der er ikke nogen grænser for, hvor mange penge de kan bruge, og de har bare gennemsmasket alle kanaler i stort set alle lande, og udfordrer enormt meget danske e-commerces og brands med henblik på deres meta-setup og deres Google-placeringer. Hvordan kan du se det påvirke de kunder og cases, du sidder med, og hvad er det for en konsekvens, vi et eller andet sted kan forvente, at det kommer til at have, hvis det er, jeg gerne vil lykkes med min webshop her hen over de næste par år? Det, der er med det er, det vi ser, det er, de fylder virkelig meget, helt generelt. Men det er stadigvæk non-branded produkter. Så det er den ulempe, de har, og de skal sælge dem til nogle ret lave priser. Og det gør de så også. Yes, og det gør de. Så de fylder både meget på Google, de fylder meget på Meta, de fylder meget på TikTok. Og det vi egentlig generelt kan se, det er lige så snart både på Google, Meta og TikTok, vores kliks bliver mere relevante. Men det er også fordi, at mange af de brands, vi arbejder med, arbejder rigtig meget med branding. Så derfor, branding bliver meget mere relevant, og det bliver meget mere relevant at være personlig med dit brand. Fordi det har Temu ikke, og det kan de ikke. Det kan de ikke. Så skal de fandme, altså så skal de gå amok i hvert fald. Ja. Så derfor, vi snakker rigtig meget om brandbuilding
Vi kan bare se, der bliver flere og flere udbydere på alt muligt forskelligt. Det driver prisen ned. Folk vil gerne være konkurrencedygtige på pris, men det er nemmere at sætte sine priser ned, end det er at bygge et brand. Så det er det naturligt, folk de tyr til, helt generelt. Og derfor er brand vigtigt. Klart. Og det gør måske også, at æraen for de her direct-to-consumer, winning products, dropshipping shops osv. De får det svært. De får det rigtig svært, hvis det er, at de ikke begynder at bygge brand, som du selv siger. Hvordan sikrer jeg mig så, at jeg får skabt personlighed igennem det her? Fordi at jeg har også, nu håber jeg ikke, at du sidder og siger UGC, fordi at, det tror jeg, der er mange, der vil gøre. Det er ikke personlighed på samme måde. Det giver et snært af det, men Temu, whatever hvad det hedder, de har også UGC-annoncer. Det har de. Så hvordan skaber jeg personlighed igennem mit brand? Fordi det er heller ikke alle founder, der er egnet til at stille sig op for en kamera. Jeg kender i hvert fald mange, som jeg nødigt vil se foran kameraet, og som heller ikke vil være det. Ja, det kan vel godt være svært at være på kameraet. Men det handler om både autenticitet, det handler om at tørre at være anderledes, tørre at vise, hvad dit brand er, og virkelig lave den her positiv association med, hvad du er, og ikke hvad dit produkt er, men hvad er du for en brand, helt generelt. Og hvad er det, jeg gerne vil udstråle? Fordi folk, de sætter sgu stadigvæk pris på kvalitet, og det vil de altid gøre. Pris og kvalitet hænger ofte sammen, så mange de tænker stadigvæk, jeg vil gerne have noget, som jeg kan have længe, som både, altså nu kan vi også snakke ind i bæredygtighed for kloden, men der er rigtig mange ting. Jeg gider ikke ud og investere i noget nyt hele tiden. Hvis det er tøj for eksempel, der er Zara, de presser også priserne helt i bund, fordi de har så god indkøbsflow, eller at de kan producere det selv, helt generelt logistik. Så det er sgu super svært. Men det handler bare om at bygge brand. Branding, altså jeg tror sgu ikke Nike, de er udfordret af Temu på samme måde. Nej. Som nogle af de mindre brands er, som er non-branded t-shirt, måske. Ja. De kunne måske godt blive lidt udfordret af, hvis de bare sælger hvide t-shirts mod en hvid t-shirt. Ja. Der kan man sige, sådan en brand som Barine, de har jo lykkes meget med det. Gået fra at bare være et helt almindeligt t-shirt til nu. Det er et prime eksempel på god branding. Ja. Men jeg synes, det er ret interessant, fordi du kan godt skabe personlighed, uden at der behøver at stå en eller anden likeable founder foran kameraet, og stå og sige, hey, og velkommen til, og bla bla bla. Du kan sagtens skabe personlighed igennem, jeg bruger oftest ordet sådan, karisma i et eller andet omfang. Attitude. Også et godt ord for det. Men det kan du sagtens sætte præg på igennem dine e-mails, igennem din annoncering, uden at du behøver at så sætte et ansigt på. Jeg synes også, sådan nogle som Aida i et eller andet omfang, er jo enormt personlige. Nu ved jeg godt, at det har været meget båret af deres sådan, mindre ambassadørteam, men sådan hele deres måde at bygge al deres sådan, kommunikation og marketing op på, er enormt personligt, enormt nede på jorden. Og det er også en måde, nogen man kan kigge på, hvis det er. Og de bruger rigtig mange influencers, de bruger rigtig mange ambassadører, som er med til at skabe en personlighed omkring brandet, uden at det behøver at være en person, som bare sidder og er super likeable. Hvordan i forhold til, hvordan tapper det ind i forhold til hele AI-bølgen, der også kommer? Altså, nu kan man sige, nu ved jeg ikke lige, hvornår det afsnit det bliver udgivet, men vi sidder lige nu og tester på AI UGC influencers. Og jamen, det kan lyde helt vanvittigt. Men når du kigger på, hvis du kigger på en video, hvor det kun er lavet af en eller AI-person, så kan du godt, når du har de skeptiske briller på, kan du godt se, okay, det her det er ikke et rigtigt menneske. Det vi så har prøvet at gøre, det er, at vi har prøvet at kamuflere det i sådan et UGC mashup, så vi kører måske flere forskellige influencer til den samme video. Så er det således, at det hedder menneske, AI-influencer og menneske, så det bare lige bliver kamufleret. Og når vi så viser det til folk, som ikke ved, at der er nogen AI i den her, jamen så kan de ikke se det på samme måde.
Hvordan tror du sådan AI kommer til at spille en rolle i forhold til fremtiden? Og her tænker jeg måske mere på sådan det visuelle og sådan forbrugsmønstret i det. Tror du, det er noget, der kommer til at trende AI-content i et eller andet omfang? Altså den dag AI, den får karisma, attitude og personlighed, så bliver det svært at compete med. Men indtil da, der tror jeg stadigvæk, at det vil være svært at få det til at have den der attitude og lidt mere personlige vinkel helt generelt. Og hvis du generelt ikke har 100% styr på, hvordan du gerne vil kommunikere det, på en meget naturlig, hjemlig måde, dansk måde, så tror jeg stadigvæk, at du vil kunne se, der er et eller andet off her. Ja. Og så kan vi vende tilbage til, at folk er skeptiske. Specielt hvis der står sponsoreret. Så tænker de, der er et eller andet off her. Det virker måske lidt. Ja. Men den dag, det kommer, det tør jeg nærmest ikke engang tænke på. Fordi det kan være farligt, både for content creatorerne, men også content-bureauer som dig. Fordi hvis folk de bare kan gå ind og gøre det sådan her, de kan bare skrive et script. Hvis de bare kan finde ud af at skrive scriptet, og hvis scriptet en dag kan blive skrevet for dig, hvad fanden skal vi så lave? Præcis. Jeg har sådan lidt en hypotese om, at jeg tror, at folk, der bruger AI nu, hvor det faktisk tydeligt er AI også, eksempelvis en AI-influencer, eller hvor du bruger AI til at oversætte det til et andet sprog, eksempelvis. Jeg tror, at de vil se et lille spike i forhold til, hvis vi skal kigge på metrics som klikrate, opmærksomhed, som du selv siger, attention. Jeg tror, det er med til at fange folks opmærksomhed lige nu, men fordi, at folk er nysgerrige, og måske også lidt en smule nervøse. Så spørgsmålet er, skal man som brand et eller andet sted leverage det lidt, og så måske prøve at teste af, hvor det måske er tydeligt. Kender nogle brands, der gør det, fordi det skaber noget nysgerrighed, det skaber nogle kliks, og et eller andet sted en holdning. Det tror jeg kommer til at være sådan en lille spike, der går opad, og så tror jeg stille og roligt, det vil falde, fordi jeg tror, folks trang til at søge det autentiske, sådan det menneskelige, og personligheden i det, som du får blandt andet ved influencers, eller en eller anden founder, der stiller sig op for en kamera. Den tror jeg kommer til at være efterspurgt igen. 100%. Hvad siger du til den hypotese? 100. Jeg er meget enig i det sidste, du sagde. Nej, ikke det første. Det første er jeg uenig i. Okay. Og det er den simple grund, at for at bygge brand, det tager 20 år at bygge et godt ry, men det tager 5 minutter at ødelægge det. Så hvis du viser noget, som er lidt off, lidt sketchy, AI, du kan godt mærke, det her det er lidt weird, det er ikke særlig personligt, så begynder dit brand value at falde helt generelt. Så det skal seriøst være så godt, at folk de tror, det er ægte. Okay. Før jeg vil køre det. Klart. Så du mener, at opmærksomheden, der vil være, fordi den kan du ikke benægte, den vil være der. Det vil den ikke. Du vil skabe opmærksomhed, men at det vil være en negativ form for opmærksomhed. Yes. Okay. Og jeg er meget brandmenneske. Ja, det kan jeg godt høre. Helt generelt. Fordi det compounder over tid, og det compounder bare 10 gange så hurtigt den anden vej, hvis du gør noget for at få opmærksomhed, eller for at få billige kliks, og det er dit mål, uden at have dit brand i mente. Klart. Så arbejder du i den forkerte retning. Ja. Og det vil jeg personligt aldrig gøre. Altså, der er selvfølgelig forskellige holdninger til det her, men det er det, jeg tror på, at hvis du er autentisk, og du virkelig viser det, du er, og aldrig går på kompromis med, at lige nu, der struggler jeg med det her, så må du være kreativ, og stadigvæk have dit brand i mente. Ja, helt sikkert. Super god pointe. Der er faktisk kun en time. Hold da kæft. Så jeg ved ikke, har du noget, som du rigtig gerne vil ud med her til umiddelbart ikke. Jeg synes, det har været en god snak. Ja, vi kunne fortsætte. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Jeg kan snakke om det her i 100 år. Ja, men fedt, at du lige vil komme forbi, og jeg synes som sagt også, jeg tror, der er rigtig mange, der kan få noget af sådan hele tankegang om at måske systematisere sit content lidt mere igennem den her funnel, fordi content kan være meget abstrakt og meget flyvsk for rigtig mange, fordi du kan gøre det på 15.000
forskellige måder. Og det der med at kunne indsnævre det og sætte nogle rammer omkring det, det synes jeg giver rigtig, rigtig god mening. Så tak, fordi du vil komme forbi. Og, selvfølgelig, det var en fornøjelse. Fedt, vi tales ved. Det gør vi i hvert fald. Tak for at lytte med til dagens afsnit. Husk at følge podcasten, så du ikke går glip af fremtidige episoder. Og hvis du kan lide det, du hører, så vil jeg være utrolig glad for, hvis du vil bedømme podcasten også. Vi ses næste gang.